hvor er den lidt i hånden, kan du se det? Det er det lille halvår. Jeg skal skubbe den ud, for det er jo det, der så går ned med propellen. Det ser perfekt ud. Det sidder fuldstændig som før. Ja, fuldstændig. Vi er nedad. Hvad? Høres det godt? Nærheden, hvis den skulle kvitte motoren, har en chance for at glide den ind. Er det halv gas? Nej, det er fuld gas. Er det det? Var der slicer i svingerne? Ja, den flyver helt sidelæns. Hvad? Den flyver sidelæns. Støtter du den lidt med sideråden, når du drejer? Jo, jeg står og holder venstre. Det er som om, Den flyver også rundt med flaps. Det gør den ikke nu. Så er det nok overspillet flaps. Skal den til Mattans? Den kan se, den skal fint derud for at flyve lige. Fy fan, det er træk i den der. Ja, den bliver ved. Så kan du holde den luft. Indtil motoren dør, skal den. Hvor lang tid må Jeg tror, den skal trimmes, siderådet skal trimmes til venstre for at trykke hanen lidt ud til højre. Ikke? Ja, det er også det, jeg gør. Jeg står og holder den hele tiden. Jamen, kan du trimme den 4 klik ud til venstre? De rotter? Okay. Der sker ingenting med motoren. Den værger ikke ned, fordi du går lodret op. Altså, det er ret fint. Den går lite som min... Den går lite så här över sidan. Den slicer liksom. Ser du det? Ja, den flyver sidelæns. Ja, det er der kommet ud der. Skal den ind på YouTube? Ja. Ja, Messerschmidt. Nej. Hvor lander du den vej ned?
Der ligger desværre noget træbid her, men dit understel er brækket ud af vingen, ikke? Ja, det kan jeg leve med. Men prøv lige at se. Det er sgu da det, der er galt for helvede. Den kører kun flaps ned på den ene side. Ja. Jeg synes kraftedeme nok, der var noget galt. Det er ikke det, du har Kan du se det? Jeg mener, den er blevet slået i stykker nu. Efter du... Pis. Det var ikke godt, det der. Nej. Ja, det går jo at fikse, det er jo ikke det. Ja, det gør det da. Nå, vi stopper skal nok og gå.